Det, der så sker, det er, at jeg vil ikke sige, at projekterne vælter ind, fordi det gør det sjældent i private label sammenhæng, at det er nogle projekter, der tager lang tid at udvikle. Men de kom kontinuerligt, den ene efter den anden. Og ja, det er et billede af nogle af de produkter, vi laver nu til kunder som Tesco i England, Polen, Ungarn, Tjekkiet, Slovakiet, til Aldi i næsten alle markeder i dag. Lige fra USA til UK, til Tyskland, til ja, sågar Australien, Danmark, Benelux, Albert Heijn i Holland, som er den største kæde dernede, Delhaize i Belgien. Vi arbejder en del med, man kan sige, med større danske kæder som Fakta og Rema 1000. Kom godt i gang med Coop på skandinavisk plan, også i Schweiz. Edeka laver vi en del ting sammen med. Så vi er kommet godt i gang med en stor palette af kunder, og det sætter selvfølgelig nogle helt andre krav til organisationen.